Velkommen til første video på KemiB, der handler om fedtstoffer og særligt fedtstoffers relation til forsæbning og forsæbningstal. Det er det, vi vil gennemgå i den her video. Men hvis ikke man allerede har set den video, jeg har lavet til C-niveau-rækken, der handler om fedtstoffer, vil jeg lige anbefale, at man starter der, for der bliver nogle af the basics gennemgået. Men det, vi kan se på her, det er altså fedtstofferne, som jo er en ret stor biokemisk klasse, meget divers. Når vi omtaler den i de her videoer, så vil det primært være med tanke på triglycerider. Så triglycerider er ligesom underkategori af fedtstoffer, det er dem, vi tænker på. Triglycerider er dem, der findes i de sådan spiselige fedtstoffer, og derfor spiller de også en ret stor rolle i sådan kroppens biokemi. Det er dog værd at nævne, at der findes andre typer af fedtstoffer. Nogle af de sådan også vigtige i biokemien kunne være for noget som steroider. Det kunne også være terpener, som der er nogle eksempler på her. Men det er altså ikke dem, der er fokus på i denne video. Så fokus i denne video, det bliver altså på triglyceriderne. Og triglyceriderne kan man jo sige er grundlæggende sådan tre ester, der er sammensat på en sådan måde, at man ligesom laver den ved at lave en kondensationsreaktion mellem et glycerolmolekyle og så tre fedtsyrer. Og så får man altså en ester. Det er sådan, når man laver sådan en kondensation, og det er en triglycerid, man arbejder med, så vil de her fedtsyrer, man har, de vil typisk være nogle rimelig lange sådan karboxylsyrekæder. De mest normale ligger sådan mellem 10 til 22 carbonatomer, og hvis man arbejder med sådan de naturligt forekommende fedtsyre, så vil der også meget typisk være et lige antal carbonatomer i dem. I og med at triglycerider, det er jo bare er ester, så er det meget oplagt at tænke, når vi nu har lavet dem ved hjælp af kondensation, men så ikke vi kan ødelægge dem igen ved at lave hydrolyse, og det kan man sagtens gøre, helt almindelig straight hydrolyse med vand, plus sit triglycerid, kan man få gendannet sit glycerol af, og så sine fedtsyrer. Det kræver nok lidt katalysator, men sådan rent kemisk kan det sagtens ske. Hvad der dog er mere spændende, det er, at man kan også med triglycerider lave en basishydrolyse, hvor man i stedet for at bruge vand som sådan hydrolysemiddel, så bruger man en stærk base, typisk natriumhydroxid eller kaliumhydroxid. Og det, der så sker, det er sådan grundlæggende det samme. Man får lavet et glycerolmolekyle sådan igen, og så får man jo så, i stedet for at have de her lange, frie fedtsyrekæder, så får man lavet ligesom nogle karboxylationer. Og til den karboxylation, der vil jo så også ligge en positiv ion her, natriumion, det kunne også være kaliumionen. Så man laver ligesom en slags ionforbindelse af de to. Og den her basishydrolyse, det kalder man også ret ofte bare for en forsæbningsreaktion, og det skyldes sådan set meget simpelt, at det stof, man danner her, altså den her ionforbindelse af karboxylation og i det her tilfælde natrium, det er sæbe. Gør man det med kalium, er det også stadigvæk sæbe. Der er lidt forskel på, hvordan de to ting virker, men det er sæbe grundlæggende. Det er lidt mere tydeligt, hvis man sådan tegner strukturen op, at man kan se det her, det er sæbe. For hvis man tegner den her lange fedtsyrekæde, så bliver det lidt mere tydeligt, at man jo egentlig lige præcis har det her emulgator, sådan en virkning i det her molekyle, ved at man har en meget, meget stor del af det, som er upolær, men man har også en meget koncentreret del heroppe i enden, som er meget, meget polær, fordi det jo ligesom er en ionforbindelse heroppe. Så når man putter det her ned i vand, så kan natriumion gå af, og så har man noget, der er sådan decideret negativt lavet heroppe. Så man kan sige, det er sådan set måden, man kan få den her emulgatoreffekt, som der findes i sæbe, det er ligesom det her, som en typisk emulgator i sæbe vil bestå af. Nu har vi så styr på de her forsæbningsreaktioner, og så kan vi introducere et mål for, hvor meget man kan forsæbe et bestemt fedtstof. Det kalder man for forsæbningstallet for det fedtstof, og det siger grundlæggende bare, hvor mange milligram kaliumhydroxid skal man bruge, hvis man gerne vil lave en fuldstændig 100% forsæbningsreaktion af 1 gram af det her fedtstof. Så det er altså den her reaktion hernede, hvor man bruger kaliumhydroxid. Fint nok. Hvad kan man så bruge det her forsæbningstal til? Vi kan prøve at kigge på det ud fra den præmis, at vi siger, hvad sker der, hvis forsæbningstallet er højt? Jamen, hvis forsæbningstallet er højt, så har vi ligesom 1 gram fedt, det er ligesom definitionen, det har vi altid i målestokket her. Og et forholdsvis højt forsæbningstal betyder forholdsvis meget kaliumhydroxid. Ud fra at det skal reagere med triglycerid, må det også betyde, at der er forholdsvis meget stor stofmængde af det her triglycerid. Så stofmængden til fedtet må ligesom være stort. Okay. Hvis vi kigger på vores mængdeberegninger, så ved vi jo, at de er relateret til hinanden på den her størrelse, og vi har ligesom en masse, som er konstant på det her 1 gram. Og så har vi lige sagt, at hvis vores stofmængde n så er et stort tal, så får man ligesom 1 divideret med et stort tal.
Det giver nok et forholdsvis lille tal, så det betyder, at molarmassen af ens triglycerid må være forholdsvis lille. Hvis molarmassen af triglyceriet er forholdsvis lille, så kan man sige, at molarmassen bliver udregnet ud fra, hvilke atomer og hvor mange, der ligesom sidder i triglyceriet. Og vi har jo den her esterdelen, som ligesom er tegnet her, som er konstant. Den er ens i alle triglycerider. Den kan vi ikke ændre på. Så det eneste, vi kan ændre på, det er ligesom de her R-kæder, hvor lange de er og hvor mange dobbeltbindinger og carbonatomer, der sidder i dem. Så hvis molarmassen er lille, må molarmassen af de her kæder altså også være lille, og det må betyde, at fedtsyrekæderne der er forholdsvis korte. Så et højt forsæbningstal betyder altså, at man har korte fedtsyrekæder, og vice versa et lille forsæbningstal, så har man forholdsvis lange fedtsyrekæder. Så nu hvor vi har styr på, hvad forsæbningstal er, så lad os prøve at bruge det. Et eksempel, man kan bruge forsæbningstal til, det er, at man kan udregne kædelængden som mere præcist end bare sådan kvalitativt, som jeg fortalte om lige før, ud fra det. Så et eksempel kunne være en opgave, der lyder noget af det her. Tissolie har et forsæbningstal på 191 mg kaliumhydroxid per 1 gram fedt. Vi antager, at olien består af triglycerider. Der kunne godt være nogle andre sådan forureninger i, men vi laver lidt en antagelse. Og så bliver vi spurgt, hvor lang er den gennemsnitlige fedtsyrekæde i tissolie. Godt nok. Vi kan jo starte med lige at skrive reaktionen op. Det er altid en god idé. Så forsæbningsreaktionen er jo den, vi har her. Det er kaliumhydroxid, vi bruger. Triglycerid, så får vi lavet vores sæbe og glycerol. Fint nok. Ud fra forsæbningstallet, der har vi jo en masse af kaliumhydroxid, så det vil sige, at vi kan i hvert fald starte med at udregne, hvad stofmængden er af kaliumhydroxid. Og stofmængden af kaliumhydroxid, det må jo bare være massen af kaliumhydroxid divideret molarmassen. Molarmassen kan vi jo bare google, eller sådan slå op ved hjælp af det periodiske system, og massen har vi jo her, det var de 191 mg regner om til gram. Så det her, det må være stofmængden, der er af kaliumhydroxid. Godt nok. Så har vi jo også vores afstemte reaktionsskema, og der kan vi jo se forholdet mellem kaliumhydroxid og vores triglycerid er 1-3. Så vi kan også regne ud, hvad stofmængden er af triglyceridet. Det er bare en tredjedel af det, vi lige har regnet ud af kaliumhydroxid. Ikke? Så vi har også en stofmængde af vores triglycerid. Når vi så har en stofmængde af triglycerid, og vi også har en masse, for vi ved jo, at der ligesom er 1 gram fedt, vi bruger, og vi antager alt olien eller fedtet, om man vil, det er triglycerider, så kan vi også regne en molarmasse af det her. Så molarmassen af vores fedtstof, det må ligesom være massen af fedtet, divideret med stofmængden af fedtet. 1 gram divideret med det her 1,13 gange 10 minus 3 mol, vi lige har regnet her. Det giver en molarmasse på det her triglycerid på 881 gram per mol. Det lyder jo forholdsvis meget, men det giver også meget god mening, fordi triglycerider er jo også rimelig store molekyler. Så det er sådan set inden for sådan en ramme af, hvad der er meningsfuldt. Så den lader vi lige stå her. Når vi så har molarmassen af vores triglycerid, så kan vi lige prøve at kigge på triglyceridet, og så kan vi jo konstatere, at den der esterdel, som jeg også omtalte før, som er i alle triglycerider, den er ens i alle triglycerider, så den må vi sådan separat kunne udregne, hvad er molarmassen, den lige meget hvilke triglycerid man har. Og ud fra det, så må vi kunne sige, at molarmassen af de her kæder, vi så har, det må ligesom bare være molarmassen af hele fedtstoffet minus den der esterdel. Så lad os lige regne esterdelen ud. Der kan man bare tælle, hvor mange der er af hver af grundstofferne. Og den skulle meget gerne være 173,1 gram per mol som molarmasse. Så det kan vi plukke ind i formlen herover, og vi har også regnet molarmassen af hele triglyceridet ud. Så det vil sige, at vores molarmasse af de her R-kæder, det må være 708 gram per mol i alt. Godt nok, dem er der 3 af, så vi kan også lige regne ud, hvad må det være på en kæde i gennemsnit. Det giver 237 gram per mol. Og så skal vi lige lave en lille antagelse. Så hvis vi gerne vil vide, hvor lang den her kæde er, så ved vi jo om sådan nogle fedtsyrekæder. Er det sådan nogle lige kæder med carbonatomer i, og så er der også nogle hydrogener på de her carbonatomer. Og hvis man sådan kigger på dem generelt, så kan man sige, der er cirka 2 hydrogener på sådan hvert carbonatom. Så hvis man gerne vil tælle carbon, så kan man tage den molarmasse, sådan hele den der kæde har, og dividere med molarmassen for sådan en CH2-gruppe. Så vil den tælle, hvor mange carbonatomer man ligesom har. Og på den måde, så kan man ligesom få et sådan gennemsnit for, hvor lange de her carbon, eller de her R-kæder ligesom er. Hvis man nu gerne vil vide, som der står her, hvor lang er fedtsyrekæden, så skal man lige være opmærksom på, at fedtsyrekæden, den tæller jo ligesom også den del af
at man kan sige carbonatomet her, hvor esteren ligesom sidder, den tæller jo med der. Så man skal lige huske at lægge en til, hvis det ligesom er spørgsmålet ikke om R-kæden, men om fedtsyrekæden, man har med at gøre. Så det vil sige, at i tislulje, der må der i gennemsnit være 17,8 carbonatomer på hver fedtsyrekæde. Og det er sådan set meningsfuldt nok, at det her tal, det er et skævt tal. Det kan det selvfølgelig ikke være i en sådan specifik triglycerid, man kigger på, og en specifik fedtsyre, man kigger på. Men triglyceriderne, der er i et fedtstof, er jo altid nogle blandede nogle. Så der vil være masse forskellige typer af forskellige fedtsyre i. Så det er sådan set okay, at man som gennemsnit har et tal, der ligesom er skævt. Så det kan man ud, så nu ved man lidt mere om det her tislulje. Noget om, hvor stort molekyle ligesom er. Og det var, hvad jeg havde i den her video. Man kan se den næste her. Og der er inde på hjemmesiden masser af opgaver og quizzer osv.